Og han skal møde debutanten Mark Graversen. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna Kai Kaudamäki fra Finland er 33 år gammel, og han vejer 76,2 kilogram. Han har bokset 5 kampe, vundet 4, og kun 1 gang har han tabt. Han har vundet 1 af sine kampe på knockout. I blåt hjørne, og fra Finland, der har vi Kai Kaudamäki. Mark Graversen fra Danmark er 21 år gammel. Han er debutant. Han vejer 75,8 kilogram. Han skal som sagt i dag have sin debutkamp som professionel. Som amatør, der vandt Mark Graversen de jyske mesterskab i år 2000 og her i år 2001. Han blev en videre dansk mester i 1998 og 1997. I 1997 der vandt han sølv ved de nordiske mesterskaber. Vi ønsker held og lykke til debutanten Mark Graversen. Kampen er som sagt i super mellemvægt, 4 omgange. Kamplederen hedder Per Mellenberg, dommerne Johnny Antonsen, Svend Lund og Torben Seemann. Ja, professionel boksning er jo en pussegeschæft. Først giver det en anden blomster, og så giver det en anden tæsk. Mark Graversen, 21 år. Rutineret som amatør, kan man godt sige, Søren alligevel, men det er jo klart, sådan en ung mand. Ind igennem tårne, smider undertrøjen, der må være nerver. Det er klart, der er 100% nerver på, men han ser meget, meget koncentreret ud. Og meget rutineret amatør vil jeg godt have lov til at trække lidt tilbage. Han har trods alt kun 60 kampe. Det er ikke alverden. Jeg kunne godt have ønsket mig, at han ville have haft lidt flere, inden han smed trøjen. Men lad os nu se. Han har mulighederne. En dygtig fyr. Han har været med i nogle år, og han har blikket. Og han har også nogle præstationer som amatør, der er meget, meget svingende. Han kan bokse et godt stykke op ad Europaranglisten, men han kan også lave noget forfærdeligt rod. Det er til gengæld en flot højre. Godt kryds, der var lige ved at rende spinden. Ja, okay. Han snubler. Men vi må også se på, at det er rent faktisk en rimelig hård debut, synes jeg. Den finder han er ikke kommet hernede bare for at smide sig eller give den her kamp væk. Han er kommet, han har en pæn rekordliste, den er han ikke interesseret i at få ødelagt, så det er virkelig en opgave at få i sin første kamp. Det er det, og jeg tror også, at Mark Graversen skal passe på, måske ikke ligesom at være overmotiveret og overtændt. Han skal trods alt lige ind og finde atmosfæren og udminde stemningen og være der. Men han vil naturligvis gerne godt fra start og gå ind og vise sit potentiale allerede i første omgang. Men der har været flere eksempler på danske proffer. I deres debutkamp har de haft det svært de seneste par år. Det er også klart, det lyser langt væk ud af Mark Graversen, at han er så tændt, at han virkelig vil vise det her, det er rigtigt. Ja, og i øjeblikket bliver han altså ramt. Ja, det gør han. Meget med. Han bliver ramt meget. Og jeg skal love for, at Mark Graversen har opdaget, hvad det vil sige at træde over de voksne trækker. Og der er stadigvæk et minut tilbage i omgangen. Det tempo der, det slider dem altså op. Hvis de tror, de kan holde til det der i deres 4 første, eller i Marks 4 første trofomgang, så tror jeg, de skal tro om igen. Men det er nogle vilde sving, han fyrer af, Mark Graversen. Det er lidt ukontrolleret, han trænger meget til at blive sekunderet, når den her omgang er færdig. Det gør han, men til gengæld så smider Finden også paraden, når han rigtig skal gå til den, så det er sådan en, der kan blive afgjort på et slag.
udmærket. Der kommer Mark Gravesen først. Men det er virkelig 2 drenge trimmet til opgaven. Mark skal i gang med lige venstre, så når han skal slappe lidt af, han skal få lidt gang i almindelig boksning, han kan, så må han lige vente et øjeblik med at slå de store slag. Fordi Mark Gravesen kan nemlig bokse. Det kan han da sagtens. Han er en ganske udmærket bokser. Han er slet ikke slagsbror, og det er der ikke nogen grund til at kaste ud. Det er der ikke, men en god første omgang, som jeg mener, Mark taber. Ja, helt sikkert. Vildt det der. Masser af ro i ringhjørnet. Prøv lidt, ikke også? Prøv så her. Hold med for iver på at lave alle mulige mærker, ikke også? Lad med at starte med det højre sving så langt ude. Jeg siger, hvor han har været Så langt udefra. Ja, ikke? Så træk tempoet en lille smule mere ud af kampen. Så prøv at gå og lure de huller, find rytmen lidt mere, bevæge dig, ikke også? Så kom først med en førerhånd, den kører jo rigtig godt ind i hovedet af ham, ikke? Så kommer hullerne der igen. Men pas på dig selv, for han er stærk. Okay? Ja, det er tydeligt der. Han er stærk. Men det er også... Men han er åben. Prøv at se, hvis Mark bevarede overblikket, ikke, så var det altså lige at kigge ud fra brænden der, og så klippe til ham. Og lad os nu håbe, Mark Gravesen her i anden omgang får lidt ro på det, og ikke skal vise alt, hvad han kan på 3 minutter. Der er tid nok. Der er rigelig tid. Sådan. Lidt urent fra Findens side. Men opbakningen har han, Mark Gravesen, her på sin hjemmebane. Bestemt, og han har allerede givet en god fight. Men han skal ind og slå nogle ligeslag. Han var tæt på at klippe Finden her med den lige højre. Men det er det der, han skal. Være lidt mere smart og lade være med at satse 110% på hvert slag. Og se Mark Gravesen, når han slår sin lige venstre, så stempler han faktisk meget, meget godt ind. Der igen. Men det er også det ligesom drejer sig om for Mark, det er at bevare roen og holde sig indvendigt på den finde der, fordi han flagrer altså lidt med hænderne, når han bliver ivrig. Og så er der plads på ham indvendigt. Han skal nok få chancen, Mark Gravesen. Jamen, det kræver lidt tålmodighed. Og det var det, han ikke havde i første omgang i hvert fald. Ser betydeligt bedre ud for Mark her i anden omgang. Der var en god højre, fuld op af venstre. Og det er jo det, vi hele tiden har sagt, at når Mark Gravesen bare begynder at bokse, så går det altså meget, meget bedre. Jamen, nu udviser han også den tålmodighed, vi har efterlyst. Der gik altså 2,5 minutter, inden der var plads til det, men så kom pladsen. Så meget bedre her igen. Og så har han fået mindst lige, Mark Gravesen. Ja, jeg vil sige en helt lige omgang. Måske med en lille bitte plus til mig. Meget pænere, det du laver nu, ikke også? Nu er det hans vej. Hvem med det? Mark, nu slår du ikke det lange højre hook mere. Det er den eneste måde, han rammer dig på det, når du slår det. Fatter du det? Ikke mere med det lange højre hook.
Du skal helt ind, inden de kommer. Prøv så at slå 2 når der er derinde. Der. Han lægger sig over til dit venstre hud. Prøv at trykke dig af. Han lader lige ind i det. Ikke? Godt ser du, jeg kommer med højre og så den lange venstre. Den lader han lige ind i. Ikke? Husk de der 2 hug der, ikke? Den første, når du er inde, så venstren, du følger med. Men pas på dig selv stadigvæk. Er du med? Tæt hænder, ikke også? Det var lige en omgang, det her. Det er faktisk meget rutineret sekundering. Det er okay. Det må man sige. Det er bare lige med at huske det. Ja. Når man nu forlader hjørnet, og det begynder at gå helt til det, så lige med at huske det. Men han starter godt, Mark, med en lige venstre. Og det er igen fuldt op. Det er et godt arbejde, Mark Graversen. Og han kan komme ind og lave vejen med den lige venstre. Den rammer han med næsten efter behag en gang til. Flot. Og så kommer den lange. Det var den, vi ikke ville have. Der Mark lige vil blive hårdt ramt til. Det gør han igen. Starter langt udefra med hugget der, som man havde forbudt ham i hjørnet. Ja, og han gør det igen der, Mark Graversen, når det er dumt, for han bliver ramt hver eneste gang, han gør det. Det gør han nemlig. Han skal arbejde meget, meget tættere. Mark, bestem lidt nu, kom! Før hånd, hurtigt, kom! Og nærmer os det sidste minut, men det er måske fordi, at Graversen gerne vil afgøre det med det der lange hug der. Det vil man vel altid, når man er deroppe, gerne ind og afgøre det, men det kræver altså lidt tålmodighed, og så skal han forsøge på at holde sig indvendigt på Finden. Jeg vil sige, Mark kan være utrolig glad ved, at Finden ikke slår en god uppercut, fordi det er altså samtidig, at Mark han læner sig direkte frem. Hvis han kunne slå sådan en rigtig højere uppercut, så vil Mark få problemer. Men jeg vil godt, vi har siddet og efterlyst tålmodighed og alt det der, men han skal så også lave noget. Der skal laves noget for at score noget. Han gik lidt i stå her til sidst, hvor Kautamaki kommer ind og får sat sit præg, og det gør jo også indtryk på sidedommerne. Det gør det, men jeg mener, at den her omgang er igen helt lige, så Mark skal altid ud og lave noget her til sidst. Jeg synes stadigvæk, Finn, han har en lille plus i behold fra sin gode første omgang. Etumainen töitä. Men Pidä se isku, 100% lige, vil jeg sige nu. Se puree sinne. Ja just kun se lähtee kontrasmaan, tasapaino huono, anna mennä. Mutta älä seiso kaikki. Viimeinen erä voi. Mark, prøv så her. Den kamp skal du vinde sidste omgang, ikke også? Ja. Prøv at det er flot, den der førerhånd, du kører med. Ja. Den er rigtig god. Og nu smutter man den lange højre der, så får venstren banker det lige ind i skallen af ham. Ikke? Højre langt venstre ind i hovedet, den kører jo fint. Men du skal vinde med den førerhånd, når han kommer. Nu kommer han og presser det første minut, ikke også? Så bestemmer du derfra. Er du med? Fornuftig snak i hjørnet. Du skal vinde sidste omgang for at vinde. Det lyder rigtigt. Det er rigtigt. Og også fornuftigt, at Mark Graversen skal ind og styre det med sin venstre hånd, for den kan han altså stemple ind på Kautamakis hagespids rimelig ofte. Der forsøgte han sig trods alt med uppercutten. Finn, men heldigvis forgæves for Mark.
er der i gang igen. Mark Graversen ind og arbejde hele tiden. Ikke gå i stå. Sådan. Det var tæt på. God højre der. Men han må hellere sælge de første 1,5 minut end det sidste. Det er vigtigt, at han får det sidste minut hjem. Det er det, der sætter sig. Det er det sidste indtryk, der er, når dommerne lige skal sætte deres point. Var lidt dyb for Mark Graversen. Og så de sidste 1 minut og 15 sekunder, Graversen, og så er det altså nu, hvis du skal ind og for alvor have sat præg på det her. Finden er så rutineret. Ja, han arbejder godt, Finden nu. Ja, det gør han altså. Han ved godt, det er det her minut, der kan afgøre kampen. Og Mark har ikke tid til at stå og holde efter min mening. Nej. Han skal arbejde. Jeg synes nu også, det er en modig og flot matchning af Anders Vester at sætte Mark Graversen op. Og det var mine ord fra start. Ja, det tror jeg nok. Og jeg synes egentlig, de holder meget godt stik nu. Men 27 sekunder tilbage det nu. Men Finden ved også godt, at det er nu. Og så de sidste 5 sekunder, så lige en sidste hilsen, Mark Graversen. Ja. Den fik han ikke sendt afsted. Det gjorde han ikke, nej. Det gjorde han ikke. Og den er jeg spændt på. Ja, det er også altså siden. Den er meget lige, ja. Men det er et spørgsmål, hvordan man dømmer omgangene, om man dømmer nogle af omgangene lige, eller man vælger en vinder i hver omgang. Det er ligesom det, der bliver afgørende her. Jeg har en lille bitte plus til Finden. Altså Finden vinder jo i hvert fald første omgang. Og så vinder Graversen jo nok anden omgang. Og derfra er det vist en smagsag. Ja, den er tæt, den her. Det er den virkelig. Men, det vil være svært at sige noget til, hvis Kai Kaudamäki får sejren. Du kan meget bedre, du kommer op ud i anden, og det er godt at køre. Det er tydeligt, det er jo det er nerverne i første omgang, som gør, at Mark han fuldstændig sælger den omgang, fordi han er så ivrig for at vise, at han kan slå hårdt nok. Ja, og så kommer han lidt skævt ind i kampen som sådan. Men jeg vil nok sige, hvis det er kosten til nybegynderne, så ved man også, hvad man går ind til. Dem, der vil gå over, det er... Så starter vi altså med noget, der vil noget. Så det synes jeg er herligt. Jeg synes, det er fint, at man ser en matchning her, som er til noget. I stedet for, at man henter folk op, som bare kommer for at hæve hyren. Der er sket meget dansk professionel boksning, og det skal simpelthen ikke opfattes som hverken en hilsen til den ene eller den anden, men matchningerne er blevet markant bedre. Og det er kun godt for dem, der betaler penge for at komme ind og se det, og jeg foran skærmen. Og Mark Graversen, ja, jeg vil ikke sige, at han får foræret, hvis han vinder den her kamp. Han fik jo ikke noget foræret ind i ringen. For det var en finde, der kom for at hæve hyren. Jamen, han kommer jo også til med en uplettet rekordliste, altså. 4 vundet og 1 uafgjort. Det er klart, han er ikke interesseret i at skal have nederlag i kassen hjem. Men jeg vil sige, det der skulle have overbevist os om, at Mark skulle vinde det her, det havde været den sidste omgang, hvor han ligesom skulle have gået ind og sat lidt på plads. Ikke? Ja. Men der var det tydeligt, at Finden i hjørnet havde fået det samme at vide. Du skal altså gå ud og sælge varen nu. Det er nu, det bliver afgjort. Og det er nu, det bliver afgjort. Malmberg holder i hånd. Og man kan godt se, at han er ikke helt tryg ved det, Mark Graversen. Og Svend Lund har 39, 37, 39, 37. Johnny Antonsen har 37, 39,
39-39. Og Torben Seemann 39-38, 39-38. Så altså vinder på point, Mark Gravesen. Vinder på point med den mindst mulige maven, havde han sagt. 2-1. Mark Gravesen. Og den er på vippen, men det er ikke tyveri. Altså, han er ikke blevet overfaldet i Danmark, finden, men den er mindst på vippen. Ja, det er den. Det er nok en af dem at sige, den kunne jeg godt have gået med til at skulle dømmes uafgjort. Ja. Men den er også lige så tæt, som den bliver vist her. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at jeg har sagt forkert. Ikke at Mark ikke skulle vinde, men det hedder ikke på point, det hedder split decision. Ja. Der er 2 dommere, der holder på Mark Gravesen, og den anden holder på finden, så altså